Facebook og YouTube. Hej guys. Det her det er så 9. gang, vi prøver at lave en, fordi jeg kommer til at slette den anden. Vi har siddet og brugt 11 minutter på at lave. Ja, velkommen til os Astros. Hun så mig der. Nu lever hun. Så spørger Stine Andreasen. Hvad synes I om mig? Aha. Fint. Du er sød, du er sjov, du er rigtig flot, og så er du betyder rigtig meget for mig, så er du stor på sin hjerte. Sej, sjov. Lækker. Altså, lækker for andre drenge, og du kan få en stor plads i en drengs hjerte. Den sidste, I var oppe og skændes med, der hedder Stine. Ja. Så spørger Malte Eskildsen, hvad synes I om mig? Du er min ekskæreste, du betyder rigtig meget for mig, og så er jeg rigtig sød, og så har du en stor plads i mit hjerte. Sej. Meget sej. Så spørger Julie Kronbæk Jensen, hvad synes I om mig? Du betyder rigtig meget for mig, så er jeg rigtig sød, og så er jeg rigtig glad. Kender dig ikke. Hvem er jeres bedste veninde og bedste ven? Min bedste veninde hedder Monika, hvad synes du, jeg gør min bedste ven? Min dyre veninde, og hun hedder Victoria, og der er ingen, der skal komme og tage hende. Altså, får ikke den her og bestille. Den her. Ingen skal tage hende. Så fik det den. Så spørger hun igen, Justin Bieber vs One Direction. Justin Bieber. Beskriv jer selv. Jeg beskriver mig selv, det lader andre gøre. I skal bare lige vide, at jeg er sjov. Beskriv hinanden. Irriterende, klam. Nej. Sød. Sjov. Flot. Og irriterende nogle gange. 0. Ej, så sjovt dig. Lækker. Fantastisk. Alt muligt. Og så 150. Min personlighed fra 1 til 10. Du går over. Kender dig ikke. Mit udseende fra 1 til 10. 1 million. Hvor pæne synes I selv, I er fra 1 til 10? Jeg ved det ikke. Hvad er jeres største ønske at få min egen hest? Kom på rejse med Karoline, hvor med biler og alt muligt. Hvis I havde 10 millioner, hvad ville I så gøre med dem? Købe en hest, rejse til Spanien. Rejse til Spanien sammen med hende. Justin Bieber. Sammen med mig og flytte til Hollywood og alt muligt sammen. Ja. Aha. Så spørger hun igen. Vi har allerede kigget på lejligheder. Har vi det? Har I Twitter? Hvis ja, så følg mig. Jeg har ikke Twitter. Jeg har slettet det. Jeg kunne ikke nøje det bruge det. Rider I begge to? Nej, jeg rider kun. Nu skal jeg begynde at ride undskyld. Er I forelsket? Ja. Hvem er jeres yndlingssanger? Justin Bieber? Nej, Justin Bieber? Jeres yndlingsband? Der er ikke noget. Ikke noget. Yndlingstrik? Det er det. Cola. Nej. Det er cola for hende. Yndlingsmad? Pizza? Nej, når vi skal på McDonald's mad. Nogen bliver fed af. Yndlingsdyr? Hest og hund. Og marsvin og kat. Hvis I skulle flytte til et andet land, hvilket land skulle det så være? Hollywood. Og hvor? Hvorfor? Hollywood, fordi der bor Justin Bieber. Nej, det gør den her. Jeg ved ikke, om det er. Fordi der var sejt. Ja. Og du kan blive en stjerne der. Hvor mange dyr har I? Jeg har 3. 3. Har I en kæreste, hvis jeg vil? Jeg har ikke en kæreste. Jeg har heller ikke nogen. Nej, det er dag. Facebook eller Instagram? Facebook og Instagram, begge to. Facebook. Instagram eller Twitter? Instagram. Ikke nogen. Jo, Twitter. Harry Styles eller Niall Horan? Jeg kan ikke tælle det. Ingen af dem. Harry Styles eller, det har vi sagt, Louis Tomlinson eller Liam Payne? Ingen af dem. Zayn Malik eller Justin Bieber? Justin Bieber. Hvilken fandom synes I er bedst af alle i verden? Jeg aner ikke, hvad det er. Ringe eller sms'e? Begge dele. Kysse eller kramme? Begge dele. Tag mig, når I har lagt den ud. Har lagt den ind. Håber den er god nok. Håber den er nok. Så spørger Julie Kronbæk Jensen igen. Hun spørger. Pool eller strand? Pool. Sko eller tøj? Tøj. Tøj. Kan I grine uden at smile, det er umuligt.
Hvad er det bedste, der nogensinde er sket? Tror jeg, at jeg fik min egen hund, og var i Spanien med den. Og i Spanien med Karoline. Men hun var pisse sur. Tør I godt kysse hinanden, hvis jeg ikke gør det? Jeg tør godt, det gjorde mig. Jeg var det gider dig. Jeres bedste minde, der var i Spanien med hende og hendes mor, og en af Jeanette. Spanien med hende? Jeres bedste minde sammen i Spanien. Spanien. Hvornår har I fødselsdag den 7.3.2000? Det er ikke. Har I nogle søskende? Ja. Ja. Hvis Facebook kom til at koste noget, ville I så betale? Ja. Kan du lide Selena Gomez? Nej. Nej. Justin Bieber vs. ikke One Direction. Selena Gomez. Justin Bieber. Justin Bieber. Hvem er din yndlingskunstner? Justin Bieber, hvis han er kunstner. Sådan er det. Karoline. Hvad synes du om mig? Er jeg grim eller pæn? Pæn. Hov. Hvad synes du om mig? Du er sød. Pæn. Og flot. Så flot, pæn, sej. Du betyder ikke meget for mig. Jeg ved godt, vi var uvenner i går, men det kom over. Er jeg grim eller pæn? Du er pæn. Du er pæn. Betyder jeg noget for dig? Ja. Er jeg noget for dig? Du er som en søster for mig. Nu er der spørgsmål til Victoria fra Stine. Hvor gammel er du? Ja. Hvad er din hobby? Karoline. Justin Bieber eller One Direction? Justin Bieber. Så spørger Nikolaj Mortensen. Hvad synes du om mig, Karoline? Du er sød. Vil du sige fra 1 til 10? 7. 10. Min personlighed fra 1 til 10? 10. 9. 10. Malte Eskildsen spørger. Vil du sige fra 1 til 10? Du er over. Nej, ikke dig den første, men dig den anden. Over. Personlighed 1 til 10? Over. Så spørger Mette Berg Malling. Hvorfor sidder I foran en PC i det der? Nu skal du høre. Det tordnede. Vejr. Lige før. Og nu skinner solen faktisk. og så fandt det tordnede før. Og så kunne vi ikke finde på noget at lave, så lavede vi skulle lave en video. Og nu skinner solen. Det er det, der kan ske. Danmark TV. Ja, det var den her Askers video. Det var 10. gang, vi prøvede at lave den. Farvel, guys. Vi er med hele dagen. I kan bare komme med flere spørgsmål. Hej, guys.